tid til også at være sammen med de børn, man skal passe, for eksempel. Eller man passer jo ikke, når man er pædagog, så er man faktisk mere end lidt med til at udvikle børn. At man har tid til det, og ikke er så stresset, at man løber med 12 børn på meget, meget kort tid. Nogle af de her elementer, altså prøv at snakke om, at vi får det samfund, hvor vi ikke kun snakker om kvantitet og løbe hurtigere, men også tid til kvalitet og se hinanden og have ro på. Så jeg vil sige, at jeg vil have konkurrencestaten plus plus, eller måske konkurrencesamfundet. men jeg tror, der er behov for, at vi skal gå fremad og finde nogle nye måder og lave noget nyt på. Fordi konkurrencestatens tid, den er til lige brugelse på. Tusind tak, Pia.